Erik Bock har været præst i Hellig Kors Kirke i 40 år. Han kom til kirken i 1970 som 29-årig, og han kom til København 2 år tidligere. Som ung menneske kom han til København, hvor der var nye strømninger. Ungdommen var begyndt at stille spørgsmålstegn ved borgerskabets værdier og ved autoriteterne. Og det var tanker, som fascinerede Erik Bock meget. Så sammen med ungdomsoprøret blev han en af frontløberne for en mere åben og mere tidsvarende kirke, der blev mere åben også for inspiration udefra. Det kunne være på det sociale element, men det kunne også være samarbejde med det kunstneriske og kulturelle miljø. Erik Bock er blevet kaldt provopræsten, nok fordi han i en periode var præst på Christiania, men også fordi han gennem hele sin karriere har prøvet grænser af i det kirkelige rum, men der også udenfor. Erik Bock er meget belæst, og deraf også kendt for sine saloner, som han har afholdt næsten gennem hele sin karriere i præstegården, hvor alle var velkomne. Ofte kom der en foredragsholder udefra og fremlagde et emne, og det blev så debatteret efterfølgende til et glas vin eller en kop kaffe. Senere kunne der så være lidt musik, og nogle gange kunne det udvikle sig til en lille fest. Erik Bock er en stor menneskekender, og han er meget stærk i tro. Når far han bliver præst, ikke, og bliver præst i en dansk folkekirke og ikke i Tyskland, så har det også betydning for mig, ikke? Sådan. Og jeg er så farsdreng. Nummer 4 af 6 søskende. Og jeg er den fromme. Og den gode, kan man sige. Altså jeg var sådan også sådan meget sådan. Var du den oprørske? Nej, jeg var den gode fromme, og jeg kunne lide at gå i kirke, og jeg kunne lide at være med til min fars præstekonventer og hjælpe til lidt og var sådan lidt flue på vægen. Så jeg har helt fra jeg var 3 år, så ville jeg være præst, ikke? Og nu når jeg nu går af, ikke? Og så ser jeg mig meget, ikke, i den linje der, ikke? At der er den hellige Bock, min farfar, som bliver omvendt. Og så er det min far, der er præst først på Falster, Karlby, præstegård, hvor jeg er født. Og så Aarhus, hvor Frue Kirke i Aarhus. Og så Hellig Kors, hvor senere pastor Gundtoft, Søren Gundtoft fra Lyngby Kloster, han bliver præst i Hellig Kors. Så der er ligesom en, vi er Nordslesvig, vi er Sønderland, ikke, så er der sådan en forbindelse til Hellig Kors. Og da jeg var færdig med civilforsvaret, jeg havde lige prøvet at være hjælpepræst ude i Gethsemane. Men så ville jeg til Etiopien, fordi min far var meget engageret i Etiopmissionen. Så jeg ville ned og være missionær. Også fordi jeg diskuterede mig med missionærerne, som boede hos mine forældre, de der etiopiske missionærer, som syntes, der skulle omvendes dernede i Etiopien. Og det var jeg, kunne jeg blive meget rasende over. Så vi, altså, den koptiske kirke, den armenske kirke, det er de ældste kirker, det er før Konstantin, han gør kristendom til statsreligion, så er de allerede en slags statsreligioner. Og at så kommer der sådan nogle halvstuderede missionærer, skal ned og omvende dem. Ikke? Så jeg ville ned og sådan række med en broderlig hånd og gå i procession med dem og alt sådan noget. Ikke? Og det så jeg en stor mening i. Og han sådan set gerne har ville ligne sin far.
Han har faktisk været meget set op til sin far, og faren har meget, hvad skal man sige, haft et meget blødt punkt med Erik som barn. Nu blev han jo også præst. Men der har været en meget fin kontakt mellem Erik og hans far. Og det er helt klart, som han selv siger, at ja, han har ført sin fars teologiske standpunkter videre. For Erik det specielle er, at embedet og privatzone flyder meget sammen. Det er for eksempel, at en præst inviterer hjem privat og holder en salon, er ikke almindelig længere i folkekirken. Altså, han er meget retrospektiv. Sådan var det i hans fars præstegård nede på Falster, ikke? Eller hvad det nu er. Og derfor så er for ham er privatliv og offentlig liv meget, meget sammensmeltet. Men der, hvor jeg bor, Vesterbro, Danbrogsgade, og hjælpepræst af, der kom sådan den hjertemål-aktion. Jeg ved ikke, om det siger noget. Jo, det var en typelejr. Nemlig? Hjertemål Kirke, som blev besat af nogle af dem, der lå i lejr der, i typelejren. Og jeg var helt paf, altså. Jeg har aldrig forestillet mig, at man kunne bruge kirken som, ligesom sådan, som en højtaler ud til verden. Og så blev kapellani, dengang var der to præster. Det blev så ledet at blive første residerende kapellan. Fordi jeg har først i 13 år været residerende kapellan, og så bliver jeg så sognepræst herovre, og de sparer kapellanen væk. Og på et tidspunkt, så blev vi alle sognepræster, ikke? Men, ja. Men egentlig var det bedre lidt det gamle, fordi det er lidt mere sådan uigennemsigtigt, det der med, at vi alle er sognepræster. For nogle er ligesom mere sognepræster end andre. Men vi hedder alle sammen sognepræster. Det er fordi, i Danmark, så skal vi alle være lige. Man kan ikke ligesom altid sådan sige tingene lige, sådan, fordi det skal lige siges lige, sådan, at alle føler sig lige. Det var jo lidt i ungdomsoprørstiden og vi har selv lavet det hele, det der. Hele den er lidt Per Willing eller Andam, vi sidder i. Men hvad gjorde den aktion med dig her i København? Jeg tænkte, lad mig lige prøve at være præst et par år her på Nørrebro. På det tidspunkt, der var der slumstorm og ude. Jeg tænkte, det er sjovt herude også. Jeg kunne godt lide, jeg kendte kirken i forvejen af Hellig Kors, ikke? Via Gunthaus tidligere, som døde i 57 i øvrigt. Så så fordi jeg har så travlt, ikke, med at være præst på den måde, som jeg synes nu skal der, man skal altså hjertemålet var sådan en øjeåbner for mig, ikke? Nu kan vi godt skyde lidt med kanoner, ikke? Nu og sådan en forstads Nørrebro kirke som Hellig Kors. Flot, og en fregat, som sejler på fuld sejl. Ikke? Hvorfor ikke være lidt med, ikke, i ungdomsoprøret? Jeg var situationist. Jeg kom meget på Drakkebygget hos Jørgen Nas og Jens Jørgen Thorsen og de folk der. Ikke? Så det at lave nye situationer, lave det. Det, altså, en situation mellem mennesker er altid unik, er enestående. Og det synes jeg, kirken egnede sig til ligesom at lave nye, skabe situationer mellem mennesker, ikke, som tog dem med hen et andet sted, end hvor det nu var. Så jeg så noget med sorte flag. Situationisterne, de har ikke et eget flag. Jørgen Nasser og Jens Jørgen Thorsen, ikke? De, som næsten var sådan et, altså det hele det miljø, vi skylder det meget, altså, og Asger Jorn, ikke, han er den største mæcen i Danmarks historien, ikke, altså, vi skylder de brødre virkelig meget, altså, fordi de ser så frisk på tingene, og når jeg ikke bare forbliver sådan en from gudsangiven,
pietist, ikke? Og indre, fordi folk tror ikke, at jeg, når jeg siger, at jeg er indre missions, det tror de ikke en bønde på. Men det er jeg i virkeligheden. Jeg hører ikke til i de andre grupperinger. Det er min baggrund. Og jeg kan godt lide, at tilværelsen er dramatisk, at der er himmel, helvede. Altså alt sammen på den indre verden. Ikke? Der er man spændt ud mellem himmel og helvede. Og, så derfor så er jeg stadigvæk missionsk. Og egentlig kan jeg nogle gange ærge mig over, at jeg ikke virkelig kom til Etiopien. Men der skete altså en marxistisk revolution dernede, ikke? Og mange af de der kirkefolk, de blev fængslet. Og jeg gjorde mig også lidt umulig i kirkeligheden, fordi jeg lavede så meget ballade, og det var egentlig ikke bare sådan kunst, det var også, Hellig Kors har været sådan lidt en spydspids til at åbne for det, man kalder kulturkirken, med at der kan ske ting og sager i kirkerummet, ikke? At det ikke er så høj helligt, at man ikke kan, at menneskelige udtryk, drama og filmteater og poesi og alt muligt, at det ikke skal kunne rumme sig inden. Det er en meget, meget sund måde at tage det kirkelige på, at det ikke bliver alt for højtravende. Så der tror jeg, og samtidig mener jeg, at Erik er en god arkitekt til at sætte sammen mennesker sammen. Man får ikke bedre musiksted end Hellig Kors Kirke, fordi det er så eminente dygtige musikere, der er i den kirke. Og det er jo med til at højne hele stedet. Og så hele taget de mennesker, der er der. De mennesker, de er virkelig givende mennesker, mange af dem, og de kan deres metier. Altså, jeg er meget glad for folkekirken, og jeg er glad for, at jeg blev lidt mere med. Altså, jeg var så rigid kristen. Jeg er glad for, at jeg mødte. Jeg har diskuteret meget med Jens-Jørgen Thorsen, ikke? Som lavede den der Jesus-film. Ikke? Og han troede slet ikke, at Jesus havde eksisteret. Ikke? Men det er ligesom færdigt i et andet miljø. Kunstnerisk miljø, kan du forsøge godt kalde det. Men egentlig var de meget. De kunne snakke med alle mennesker. Jørgen Nasser og Jens-Jørgen. De gik lige ind i folk med træsko. Jeg bunder meget, og Jørgen Nasser har også senere prædiket nogle gange her i kirken. Dog har Jens Jørgen Thorsen ikke prædiket, fordi det synes jeg var lidt for provokerende. Du er blevet suspenderet et par gange eller tre? Jo, og jeg havde jo lidt det der med, at jeg skulle til Etiopien stadigvæk, ikke? Og så derfor havde jeg ikke så lang tid på Nørrebro. Så derfor så ville jeg godt prøve ligesom grænserne. Hvor meget kan man. Det er også ligesom, at man prøver at puste en ballon op. Hvor meget kan tage det her? Så springer den, ikke? Og den. Det er jeg sådan. Spillet dum over på menighedsrådet. Og åbnet op for alt muligt frelsens her. Og det var sådan et tabernakel. Det er også lidt en taktik, ikke? Også at det skulle ikke bare være sådan noget politisk slumstormer. De var der også, ikke? Slumstormer. Slumpræsten blev jo kaldt på et tidspunkt. At det var ikke bare det, som skulle. Altså, kirken skal være bred, ikke? Det skal være folkelig, ikke? Så man skal også have de tykke og de tynde og de fulde. Og, altså. De skiller jeg med, ikke? Altså, det skal ikke bare være sådan så for et bestemt segment. Og ved at jeg ligesom kunne forvirre billedet, ikke? Og når frelsens her. Ingen kan jo ikke engang, folkekirken kan sige nej til frelsens her, ikke? De marcherer lige ind i hjerterne, ikke? Jeg ved ikke, sådan nogle tosser, som fik lov til at prædike. Hvad er der med frelsens her? Jeg forstår ikke lige deres. Nå, jo, men dengang så havde de et hovedkvarter, ikke et hovedkvarter, men
en station i Gartnergade. Så de trak igennem kvarteret med rundmusik og sådan en dejlig orkester. Og var med til at lige kvikke kvarteret op. Så de marcherede også ind i kirken, ikke? Og sådan noget, ikke? Der er ingen præster i København, der har åbnet deres hjem i 30-40 år for enhver. Er du kommet til nogle af hans salonmøder i tidens løb? Jeg har kommet til mange af hans salonger. Hvornår startede de? Ja, de eksisterede, da jeg startede for 25 år siden. Altså, der havde opfundet konceptet. Det var meget, meget kulturelt interesseret, meget, meget bredt. Ikke? Og jeg har også selv holdt mange af oplæggene. Altså, det har så været med historisk, fordi jeg kan også godt lide historie. Så det, jeg har holdt, den sidste serie, det var om mysterier i religionerne i Romerriget. Og Venedig redder så sit økonomiske skel ved at lave en luksusindustri. Og det er noget med maskeballer, og det er kronet og fyrsterne, som stævner sammen til Venedig. Og de fester på liv løs. Og der ser man, hvor meget luksusforbrug, hvor vigtigt det er for et samfund. Bare forarbejdning og industrialisering, det holder et samfund oppe. Vi har meget bredt kirkeliv på Nørrebro. Vi har karismatikere nede i Bethlehem. Vi har nogle mere missionske oppe i King Samuel. Så har vi jo nogle stærke grundvigianer over i Stefan med plakater og banner og sådan noget lignende. Ikke? Og så har vi jo pastor Bokker ved Børne- og Ungdomskirken, som trækker langt ud over lige Nørrebros grænser. Ikke? Dengang så kunne man ikke slå en prut i kirken, uden at den lugtede lidt kirkeligt, og der var en bøn med fadervor og velsignen, det havde jeg så med, ikke? Når jeg lavede de der som provokerende ting i kirken, ikke, så havde, det havde jeg med, ikke? Og måske en enkelt salme. Men fordi menighedsrådet, de var blevet sure over, at jeg bare gjorde alt det her, og der var så meget ballade, så blev jeg hele tiden taklet, naturligt nok, og klager. Og så har vi menighedsrådsvalg hver fjerde år, og så trummede jeg sammen til menighedsrådsvalg. Og det gik også forrygende godt faktisk for mig. Ikke? Jeg var lige ved at få flertallet. Altså 7-6, ja, som det stod. Det var også kulturpersonlighed. Det var 1973. Men alligevel, jeg fik ikke flertal, ikke? Og menighedsrådsformanden især, hun gik fuldstændig i panik, Edelhertheden. Og heldigvis så var der også en kirkeværge, der hed Peter Seier Hansen, ikke, som var med til at ligesom holde sammen på det. Det er aldrig godt, når man begynder at stride sin kirke. Ikke? Så, ingen kan, altså i hvert fald menigheden kan slet ikke leve med det. Ikke? Så de har det ondt. Og mens man kriger, så dør ånden også. Altså hele den der politiske vind, som jeg sådan kommer til at køre på, den slutter heldigvis for mit vedkommende efter to suspensioner. Altså, han er meget, meget bedre til at forstå troens nuancer, men han er ikke så god at durdrevne politiker. Der har jeg også været med til ligesom at dæmpe ham og overveje nu dine valgplader. Fordi man kan egentlig godt se bagefter, at han går ind med børnemagt, og det gør han i bedste mening. Men på en eller anden måde, så bliver han sådan en del af en anden dagsorden, som ikke rigtig er ham selv. Så han har været, jeg fornemmer selv nogle gange, han har så ligesom ville egentlig, altså at det ikke, men han har kæmpet meget for afvigende. Og det kan du selv gå over, han har båret djævlemaske til den store procession inde i domkirken, ikke? Hvor den gamle domprovst Arne Bugge, som i øvrigt lever endnu, sagde, at, han fortalte mig historien også, og så sagde han, ja, vi gik jo derned, og han undrede sig over, at alle var begyndt at kigge på ham, fordi han var jo bare domprovsten. Så opgav han, at ham ved siden af, Nelly Pastor Bock, havde taget en djævlemaske på, ikke? For at fortælle, at folkekirken var noget djævelskab, ikke? Og så
slog han den ud af hånden på ham, ikke? Og det, altså, prøv at opleve det. Det er det eneste gang, hvor den danske folk er sådan en pomp and circumstance. Alle præster møder op, og alle biskopper har ordner på, og blub, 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 og, ikke? Og så går man fint derned, og så går der færing på ham ind og holder nar med det hele med en djævlemaske på, ikke? Men de to store suspensioner, som du kan læse om, jeg kan snakke om, det er faktisk med den der nye krønike, ikke? Det er før min tid. Jeg har smuret mig at læse protokollerne fra dengang, hvor at Susanne Brøgger og Ebbe Rej Kløvedal sad i menighedsrådet, ikke? Og man kan jo se, der er jo ført forhandlingsprotokollet, og referaterne fylder 7-8 håndskrevne sider, for alle skulle have deres skænderier og deres særsandpunkter, ikke? Ved at jeg i på præstehøjskolen. Sådan noget har Folkekirken, jamen de har en præstehøjskole. Og som også ligger i Løben Kloster, så tog jeg en bog ned, der hedder Kristen Mystik, sammen der med Markus. Og den der, det var en helt, det har vist, det lærer man faktisk stadig ikke noget om på det teologiske fakultet. Men det er altså en understrøm, hvor alle religioner, de lever af det uforståelige, ikke? At vi er fødte, og vi skal dø, og det er den store gåde i vores liv, at vi er her. Så det uudsigelige, og det, som ikke kan forstås, det er for mig at se en religionsopgave, alligevel at give det ord, og give mennesker en tro på, at det nytter, og at vi skal ses igen, som forklarede sjæle. Hvor ansigtet, så kan vi genkende hinanden, ikke? Ligesom i Dantes komedie. Så mødes vi med, og vel at mærke, vi mødes ikke kun med englene og de gode blandt forfædrene. Vi møder også alle de onde. Vi får også vores helvede med. Men helvede kan opløse sig. Og hvor himlen er, der opløser helvede sig. Sådan ser man jo også sit eget liv, når man har haft, man har måske været i helvede indtil flere gange, men i et større mønster, så kan man godt se, at berettigelsen i, at der også er mørke et bestemt sted, at man har været igennem en lidelse, som gjorde rigtig ondt. Men, og som der egentlig ikke er nogen mening i. Ikke? Folk vil gerne klandre Gud for, men altså, Gud har ikke magt i og det er sådan min teologi. Ja, Gud er ikke almægtig. Altså, det er kristendommen er også en myte. Er der en mening med at have den her lidelse? Ja, der er en mening med det. Ikke? Ja. Ikke fordi... Fordi det drejer sig om sjælen, og sjælen, den skal lutres. Altså, hvis man kun havde medvind hele vejen, så sprak man af storhedsvanvid og egomani. Ikke? Som det, at man bliver slået til jorden en gang imellem. Nogle gange så forstår man det ikke, men det er vigtigt at blande Gud udenom, ikke? Han har ikke styr på den skæve verden, ikke? Hvor der sker alle mulige ulykker. Men vores store problemer, det er heller ikke narkokrigen på Nørrebro. Vores store problemer, de har at gøre med vores sind og vores indre verdener. Som det er der, hvor det virkelig... Det er der, hvor det brænder på. Og det er også der, hvor så meget er ved at sådan åndeligt at næsten brænde sammen, ikke? Altså med syge børn, ikke? Som kan ikke vil spise eller kan spise. Eller... Nu er så en epoke for mit vedkommende ved at være slut. Og det er jo en stor glæde at se så mange gamle bekendte og venner møde op i dag. Det har været en lykke for mig at være præst på Nørrebro. Og jeg ser også
en ånd her i på Nørrebro, at her giver man ikke op. Jeg vil jo godt spørge om, hvad du nu skal herefter. Altså, ja. Hvad skal du lave, når du nu stopper her efter 40 år? Det er jo lang tid. Jeg vil blive ved med at gå i kirke. Jeg synes, at kirken, og faktisk kirken som statskirke, det er en stor fordel. Fordi den bliver ikke så fanatisk, og så sær, og så mærkelig. Jeg tror, at religion er nødvendig for et folk. Ikke? Religion, det holder sammen på et folk. Ikke? Det, ligesom kongehuset, sådan holder religionen også sammen. Og folkeskolen og sådan alt. Der er noget, der holder os sammen. Ikke? Og det er kirken med til. Og kirken holder sammen på en lidt mere skjult måde end kongehus og skole. Fordi den har at gøre med det at blive født på ny, og blive genfødt i dåben. Og det er sådan en magisk handling. Når du er døbt, så får du evigt liv. Så begynder du at leve et evigt liv. Og det er magisk. Kristendommen er en magisk religion. En mysteriereligion. En religion, som man... hvis man forlader mytens hus, så har man virkelig problemer. På det første med sin død, hvor man er på vej mod et sort hul, hvis ikke man har en anden tro. En anden tro er også god. Man skal have en tro på en religion, sådan at der er et håb. Og i kristendommen så er det et levende håb, som vi får i dåben. Og med det håb, så bliver vi begravet, ikke? Og får en ordentlig begravelse, og indgår ligesom i slægtens kæde. Og jeg tror, at vores forklarede lægemer, som man kan forklare sådan, som drømmelægemer, eller skygger på vejen, eller hvad ved jeg ikke, altså det forklarede lægeme, kan møde slægterne oppe i den himmelske by. Og den himmelske by kan også hedde Valhalla. Der er mange danere, som hellere foretrækker Valhalla. De tror, at det er sjovere i Valhalla. Men der mellem dødsrigerne, så er der døre imellem. Ikke? Man kan godt besøge hinanden. Man skal have et sted at drage hen. Man skal, og det er som drøm, altså, når du falder i søvn, ikke? Så er du jo ikke slettet ud. Din skygge, jeg kalder det drømmelæge, det går med lange 7 mile skridt ud i evigheden. Så det er vigtigt, at man har en religion. Og her i Danmark, så har vi en folkekirke. Og den folkekirke, den kræver så lidt af sine... af dem, der er blevet døbt. Vi har givet jer fri for at gå i kirke, og alt godt, I er, altså, der kan komme meget værre sådan former for tro, og mærkelige nye religioner, som fører os ud i formørkelsen.